Så er vi på Skulpturfestival i Arden, Naturluppen og Fuglegruppen. Kigger på mor! Må jeg se? Nej, nu ser jeg bare den. Hvis jeg skal prøve igen, så skal jeg holde om dig. Det er sjovt, det. Man skal lige være forberedt, fordi DN siger faktisk, at man skal være over 8. Så måske kan den godt være lidt uhyggelig. For nogen bør man sige også nej. Så, ja, okay. Nu bliver der samlet fuglekasser her. Og det er en speciel kasse. Og det her, det er Hjørtes fra Arden. Og Peter fra Fuglegruppen, det er han meget fjort. Jeg er ved at samle den her sammen. Den skal Hjørtes have med hjem, så hun kan hænge den op. Ja, Peter kommer. Opgå. Ja, bare til den næste. Skal jeg se? Det er også fordi den er så mini. Ja, det er nok min lille unge. Ja, men den lå bare noget mos sammen med en anden lå. Ja, det er en lille unge, du har fundet. Den er rigtig, fordi det er størrelsen. Nu bliver kassen hejst op i træet. Jeg siger en drejepiger. Yes. Giv bare mere opad. Yep. Fint. Jeg nåede tungeren i den falkekasse. Det er utroligt, der er så stor forskel. Det må du fandme ikke få ud. Det må du lige se flere end gøre. Hvordan får han ellers lærer?